Vi har jo nu beskæftiget os lidt grann med formlige trekanter. Og jeg har sagt til dig, at det var noget, som de gamle grækerne faktisk blev vældig optaget af. Fordi de gamle grækerne, de begyndte at lyre på, hvor langt er der egentlig til månen der? Og hvor langt er der til solen? Og den første, som vi vært om, som faktisk lyrte på det, og kom lidt videre med det, det var en græker, som hed Aristark. Han levede før Kristus. Jeg tror, hvis jeg siger, at han levede sådan 310-250 før Kristus, så tror jeg ikke, det er helt fejl, altså. Aristark. Og Aristark, han tænkte det. Soler, den er ikke bare en gyt, som ligesom bliver drat over himlen hver dag. Soler er en ildkyle, det tænker han. Og så han jo ydt i verdensrummet, og så han, af og til, så har vi halvmåne, ikke sandt? Kender vi det? Halvmåne? Så lyrte Aristark på. Hvis nu soler er en ildkyle der, som ligesom lyser ydt, og hvis månen kanskje ikke lyser i det hele taget, hvis månen nu bare på en måde reflekterer solen sit lys, hvordan må de der egentlig stå i forhold til hverandre, når vi har halvmåneder? Slik at det ser ydt som en halvmåne. Hvad tænker der da? Hvordan må de stå i forhold til hver andre soler, som lyser, månen, som reflekterer, og jeg, som står og ser, og jeg ser halvmåne. Jeg ser ligesom, jeg ser jo bare ligesom, sådan der, ikke sådan, den lyser. Det er halvmåne. Er det der inde i det? Det er halvmåne. Ja. Det vil du sige noget? Nej, jeg vil bare svare på det spørgsmål. Ja, værsågod. Det er med soler, altså, hvis jorda er her, så må månen stå der, og solen må stå der, altså. Her, når det er fullmåne, så står de overfor hverandre. Når solen står der, og jorda er her, og månen står rett overfor, da er det fullmåne. Men hvis månen da står der, så blir det bare lys på den andre. Fordi, så sier du, der har vi solen, ikke sant? Ja. Så sier du, så skinner solen på månen, så lyser dette her. Så står vi der og ser op dit, så ser vi halvmånen. Giver det mening? Ja. Ved du det, hvad? Jeg har faktisk ligesom lidt sådan måneudstyr. Skal vi se, om den her fungerer der? Fra Biltema. Skal vi slå lige se? Det var vældig blåt lys der. Prøv at se her. Nu gør jeg ligesom... Skal jeg hjælpe dig med rundt? Ja, hvis du gider. Vil du ikke være soler? Det er ligesom, jeg kan være soler. Ja, det er jeg. Det er jeg soler. Så der sagde du, her kommer soler sit lys fra, ikke sant? Så skinner den på månen, ser du det? Ser du ligesom halvmåne nu? Ja. Ja eller nej? Ja. Og Ben, du vil sige noget? Ja, jeg har alltid blitt fortalt at det var fordi jorda blokkerte lyset av sola til månen, og derfor det er måneformørkelse hvert, det er noget helt andet. Men Aristark, han interesserer sig også vældig for det, og det skal vi se på i morgen, hvad han fik ud af det. Alle sammen ser det her? Ja. Supert, bra, der kan vi slå op solen. Ja. Sådan. Ja, Biltema, det er ikke så let alt. Nej. Nej. Sådan der, supert. Yes. Det tænkte han. Okay. Så vidste jo han besked om formlige trekanter der. Altså først så skjønte han, der ligger på en måde faktisk en trekant, ser du det? Han ligesom bare klattet lidt, altså det her, det er jo bare en klat. Ser du det? Det er bare en klat, som viser en idé, det er ikke noget præcist, det. Ser du det? Hvad kan vi sige om den trekanten der? Axel, hvad kan vi sige? Hvor er den rette vinklen der? Linjen fra månen, eller linjen fra månen. Ja, ikke så? Der, den er ret vild. Aha, tænkte han. Hvad kan jeg bruge den til dig? Jeg kan jo gå hjem og tegne en, som er akkurat på samme måde.
Men hvis han skal det der, der må han have lidt mere, ikke sant? Hvis han skal hjem, og ligesom han tænker sig, at dette her, det er det, vi har ytet i verdensrummet. Og nu vil jeg gå hjem ligesom på skrivebordet mit, og så vil jeg tegne akkurat en trekant, som er formlig med denne her, men selvfølgelig mye, mye mindre. Har han på en måde information nok til, at han klarer det? Har han det nu? Nej. Nej. Hvorfor en længde? En længde, kanskje. Der kan han sige, denne her, fra jorden til månen, hvem der var? Det er en enhed. Det er en enhed. Der er en enhed fra jorden til månen. Det kan man definere, ikke sant? Ikke en meter, ikke en kilometer. En enhed, punktum. Er det nok? Kan han gå hjem og tegne en sådan formlig trekant nu? Ja. Så hjælp mig med det. At jeg skal få en, som er helt formlig med det. Hvad værd jeg om den trekanten, jeg skal gå hjem og tegne? Hvad værd jeg, Elina? Okay, det kan jeg i hvert fald. Jeg kan gå hjem på arket mit, og så kan jeg lage en sådan retvinklet trekant. Det går kæmpe bra. Det er det her, der ser vi, der er vi i gang. Ser du det? Lotta? Er det også sådan, at den linjen fra jorda til månen er alltid halvveis fra sola til månen? Hvad var det, du sagde? Fra sola? Hvad sagde du en gang til? Ja, sant. Jeg tænkte, hvis det havde vært en ja, og det ved jo ikke han nogen ting om, ikke sant? Han skal hjem og tegne det her, han har skønt det her systemet. Han skal hjem og tegne. Har han nok der? Klarer han nu at tegne en sådan trekant hjemme på pulten sin, som er formelig med det her, som han ved er ytte i verdensrummet? Det er det, han ved. Hvad mangler han? Hvad mangler han, Ebba? Afstand. Ja, altså, han har jo sagt, okay, denne her er en enhed. Vi siger bare, denne her, det er en. Det kan jeg godt gå hjem og sige, det er min enhed. Er det nok nu? Nej, hvad mangler han mere der? En side for hans tråd. Ja, ikke sandt, altså, han har jo ingen pejling på, hvor langt er dette her, eller hvor langt er dette, eller dette. Klarer han at få tak i nogle af de siderne der? Markerer du, Helene? Ja. Nej, det gjorde han heller ikke. Han måtte virkelig bry sig, altså. Dengang havde han selvfølgelig tjenestefolk, så han kunne ligesom holde på med det der hele dagen. Men du vil sige noget? Nej, det er betalt. Okay, men du vil sige noget, Bisma? Jeg vil sige, at han mangler en vinkel. En vinkel? Ved du hvad? Han mangler ret og slet en vinkel. Fordi han mangler ligesom, okay, dette her er en enhed. Her skal månen være, ikke sant? Der skal månen være. Undskyld, der skal jorden være. Der skal månen være. Er det der med? Ja. Så mangler han jo ret og slet, skal jeg have ligesom, hvordan skal den her vinkel være, ikke sant? Ser du det? Og det er kæmpe vanskeligt. Han skal altså finde vinklen ligesom fra denne her vinkel, når han står på jorden og ligesom skal sigte op mod solen i forhold til den vinkel, der er. Hvor stort bliver det? Og det er kæmpe vanskeligt at finde ud af. Han gjorde så godt han kunne, målte så bra han kunne. Og så fandt han ud, stod sådan og målte, sådan, denne her den bliver 87 grader, fandt han ud. Klarer han at tegne en trekant, når som er formelig? Ja. Han tog plexiglas trekanten sin, ikke sandt? Ja. Det her er bare, når det er halvmåne. At han ligesom, akkurat i den situation, der prøver jeg nu at få den vinklen, slik at jeg kan gå hjem og tegne figurerne. Han gjorde det så godt, han kunne, ikke sant? Og det blev der 87 grader. Hvad gør han nu, da? Kan man spørge, hvordan får man noget, der skal være 87 grader? Han har det noget, jeg ved ikke, hvilket udstyr han har det. Et eller andet sådan sigte. De brugte ligesom fulde cirkler med sådan gradinddelinger på. Og ligesom, så vurderede han der, at det blev 87 grader. Okay. Med det udstyr, han har det dengang. Ja. Ja. Han har det selvfølgelig heller ikke en sådan trekant, ikke sant? Det var bare en dansk joke.
Så, men han har det et eller andet andet, så han kunne gå hjem og ligesom tegne 87 grader. Det er jo næsten ret vinkel der. 85, 6, 7. Sådan der i hvert fald. Og så ser der, der skal man langt, langt, langt af gårde, ikke sandt? Man skal faktisk vældig, vældig langt af gårde. Bla, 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 bla. Helt herud. Og nu bare klatter jeg, ikke sandt? Han tegner selvfølgelig helt præcist, og der tegner selvfølgelig også helt præcist. Men her på tavler, min, der kommer ikke det til at passe. Jeg kommer til at få sol af dig. Ser du det? Giver det mening, venner? Ja. Du vil sige noget, Ben? Det sidste vinkel er bare 3 grader. Er det sidste vinkel bare 3 grader, da? I den måling, han har, der må sidste bare blive 3 grader. Hvorfor det? Det er en trekant, det er en sådan. Ikke sandt? Og når den er 87 og den er 90, så bliver der 3 grader til sidst. Så gik han hjem og tegnede dette her. Og når der skal gøre det, så er det klart, så må der virkelig have stor ark, ikke sandt? Kanskje der må have A3 der. Der må ligesom ikke gøre denne her alt for stor, fordi der ser, der skal få plads til noget, som er digger til at gøre det. Det som han gjorde der, det var, han sagde, okay, denne her, det var månen, ikke sandt? Dette her, det var jorden. Dette her, det er en MJ. Det betyder en måne-jord-afstand. En i en hert, en MJ der. Så tegnede han denne her op, og så tog han passeren sin. Sådan. Og så sagde han, okay, denne her MJ der. Hvor mange gange? En gang, to gange, tre gange, bla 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 bla. Hvor mange gange passer den ind, før jeg ligesom kommer mig dit? Ser du det? Skjønner du det? Mm-hmm. Og det vil jeg faktisk bede dig om også at gøre til i morgen. Og se, hvor mange gange, hvor mange MJ. Passer ind i afstanden fra jorden til solen. Når han har svaret på dette her, når han har tegnet den her skissen helt ordentligt hjemme, hvad har han fået svar på der? Axel, hvad har han fået svar på der? Han har ikke fået den længden, han har fået hvor mange, hvor mye lenger sola er i forhold til hvor langt, eller hvor langt sola er fra månen i forhold til hvor langt, nei, i forhold til fra jorda. I forhold til hvor langt månen er fra jorda. Altså, hvor mange gange længere er der fra jorden til sola? End der er fra jorden til månen. Ser du det? Det er jo ganske kylt at vide det. Hvordan skal man ellers få tak i det? Ikke så? Det får han tak i ved at se på retvinklede trekant. Du vil sige nu? Nej. Nej. Ej, det er smart. Det er smart, der. Og hvad der var nu, kan jeg se, der begynder at blive urolig. Det er jo fordi, der er 3 minutter til vi slutter. Er der ikke det på klokken, der? Eller går klokken min for langt? 2 minutter, ikke sant? Der trænger vi ikke pakke i det hele taget. Der har vi 2 minutter at gå på. Der fandt han ned til, og det vil jeg bede dig om at gøre til i morgen. Da han havde fået en yt, så blev han faktisk vældig gearet på at finde yt. Okay, nu ved jeg, hvor mange gange længere er der fra jorden til sola, end der er fra jorden til månen. Så blev han vældig gearet på at finde yt. Hvor mange gange større er solen end månen? Skjønner det, er der spørgsmål? Ja. Og der kan det, der går hjem og lyre på også. Hvad slags betragtning kan man bruge til det der? Altså, solens størrelse. Størrelse. Se her, der er soler. Der er måner. Der er diameteren til månen, der er diameteren til solen. Hvor mange gange den passer ind i den. Og du kan godt se, det er temmelig vanskeligt at dra op til soler og ligesom sige en gang, to gange, tre gange, ikke sant? Man må ret og slet finde yt. Når er der noget lyrt yt i verdensrummet, jeg kan bygge for at finde yt denne her? Altså, her der brugte han halvmånen, ikke sant?
Her brygger han noget andet. Hvis der kanskje er nogen af jer, der som får en idé til dette her, der har det været kæmpe gør i morgen. Hvis der ikke er nogen, som får en idé, så skal jeg fortælle jer, hvad han gør. Er det godt? Så ses vi i morgen. Husk mobilen. Tak for nu. Man skrøver.